Hvad er Aarhus Archery Cup for et stævne? Jamen det er vores den lokale turnering, eller hvad man kan sige. Det er nyopstartet turnering, vi har haft 2 år i træk nu. Det startede med at være klubbens 70-års jubilæumsstævne, som vi så har videreført nu her. Og vores plan er at lave det til et internationalt stævne, som har nogle af de største topskytter med fra hele verden. Hvad betyder det ellers for klubben at være vært for sådan en stævne her? Jamen, det betyder egentlig ikke den store omsætning, hvis man sådan lige skal have den med i billedet til at starte med. Det er et par små tusind, vi er ude i der. Så det er egentlig bare mere, at vi bliver sådan mere kendt, hvis man kan sige sådan, rundt i det danske buskytteland. At folk ligesom tænker, okay, i Aarhus, der skyder man gode stævner. Og forhåbentlig så senere, så er det jo ude i verden, at man tænker, Aarhus, det er der, hvor buskytning det sker. Endelig må godt, du kan arrangere en stævne. Ja, ikke? Jo. Og der er ikke andre, der gør. Ja, det er simpelthen fedt. Hvordan fik I ideen til at starte stævnen? Jamen, det var nok mest mig, som synes, at det var lidt fesen, eller hvad man kan sige. Og så prøvede at skubbe lidt gang i det, og overtale nogle af de andre til, at nu skulle vi have købt noget udstyr til at kunne holde de her stævner, og sådan. Ja, at jeg egentlig bare havde nogle store ambitioner med gerne at ville lave det her. Hvordan har det været at være med i Aarhus Archery Cup her i dag? Jamen det har faktisk været lidt spændende. Vi har jo haft rigtig godt vejr, så det, alle forudsætninger det har været rigtig godt i dag. Hvad betyder vejrforholdene ellers for en bueskytte? Jamen altså, vi vil jo helst gerne ikke have noget vind. Det er næsten den største faktor, som er ubehagelig. Så som i dag, der har der været sådan skarp solskin. Det er selvfølgelig også godt være lidt meget, når man står ude på sådan en græsplæne hele dag. Så sådan en let overskyet og uden vind, det er sådan helt perfekt. Hvad er forskellen på de to? Jamen, der er en compound bue. Den er så lidt mere avanceret. Den er lidt længere væk fra Robin Hood-buen, hvis man kan sige det sådan. Der er nogle hjul og trisser og aluminium og skigit og skær. Og så er der den olympiske bue, som hedder recurve-buen. Den er også i aluminium og alle sådan nogle ting, men den er lidt mere, at man trækker bare i den, og så slipper man. Hvad består sådan et komplet skydeudstyr altså? Altså for mit vedkommende, der er jo selvfølgelig, det jeg skyder jo så compound-klasse. og der er jo selvfølgelig pile og de forskellige releaser og sigte og sådan noget. Det er sådan rent udstyret, vil jeg sige. Ja. Det er sådan, at i buskytten er det kun den ene buetype, der er med til OL. Og for at vi kan få den anden type med til OL, der har det betydet, at det internationale forbund har behøvet at distancere det lidt fra den originale format. Førhen var det egentlig det samme format, de skød. Så nu har de prøvet at differentiere det lidt på en måde. Så det er noget helt nyt for os, og det er rent faktisk først officielt fra næste april. Kan du lige sådan kort fortælle lidt om den disciplin, som du har deltaget i her i dag? Hvad går det ud på?
Jamen altså, først så laver vi nogle indledende, hvor vi skyder på 50 meter. Og det er jo så, vi forsøger, det er den nye klasse, som vi forsøger at gøre det til en olympisk disciplin. Og der skyder vi 2x36 pile, og der får vi så point. Og derfra der er de højst rangerende, der mødes de så i finale. Og der skyder vi så med de nye ansigter, som hedder hit or miss. Så rammer man gul, så får man 1 point. Rammer man ved siden af, så får man ingenting. Og den er lidt spændende, fordi der kræver virkelig, at man er på. Der findes jo kun omkring 2.000 udøvere af sporten herhjemme i Danmark. Ja. Hvad tror du, der skal til for at gøre den mere synlig? Jamen, vi skal jo nok til at gøre os lidt mere umage som arrangør med at komme ud til medierne og til befolkningen for at vise, hvad det egentlig går ud på. Nu der er det jo sådan, at selv Danmarks mesterskab, der står man bare inde i en god håndboldhal, og så står man der en weekend og tager hjem igen bagefter. Der er ikke rigtig en stor sådan interesse omkring det. Men man skulle nok hellere tænke i nogle baner med, at man skal ud et sted ned i gågaden og have finaler dernede, hvor det ligesom er synligt. Selv har vi nogle tanker om at gøre det lidt specielt. Vi skal afholde DM næste år for seniorer. Så der må vi se, om vi kan få sådan noget til at lade sig gøre. Tror du nogensinde, at det bliver en rigtig stor og populær sport? Det håber vi jo alle sammen. Det gør vi. Men at konkurrere med golf og sådan noget der, det ved jeg ikke. Altså, jeg synes, bueskydning er utrolig spændende. Også sådan for medier, og vi forsøger jo faktisk også at gøre det, at det er lidt mere publikumsvenligt. Det arbejder vi jo meget med. Og hvad tror du, der skal til? Der er jo nogen, der siger, at der skal flere penge til. Men det ved jeg faktisk ikke rigtigt. Nu er det jo en ældgammel sport, så det er måske derfor, at mange ved det, hvad bueskydning er. Men fra i børneniveau, ikke? Med elektrikerrør og sådan noget, i dag der er jo højteknologisk. Og der skal vi måske være lidt mere god til at fortælle mere om sport. Hvordan blev du ellers introduceret til sporten i sin tid? Jeg har jo altid skudt lige siden jeg var barn. Men med hensyn til bueskydningen, så gik jeg sådan i forbindelse med det. Netop for at komme væk fra mit arbejde. Fordi bueskydning er jo en virkelig mental sport. Og det går at arbejde mentalt med det. Hvordan ser sådan en træningsuge ellers for dig? Jamen altså, man skal jo minimum træne 2 gange om ugen for ligesom at holde det ved lige. Og man kan jo godt mærke det, hvis man lige har det gået nogle dage, som man ikke har skudt. Hvad er det, du godt kan lide ved bueskydning? Jamen for det første, det er det mentalt. Og så for det andet, det er også, at sin værste konkurrence, det er sig selv. Og det er jo som set det. Og hvad finder du så ellers som det mest krævende ved sporten? Det er koncentration. Rent sagt. Kan du uddybe den lidt mere? Ja, det er at lukke hele verden ud og koncentrere sig kun om den der gule felt. Og det kan være nogle gange lidt svært. Hvad giver sporten ellers dig, som andre sportsgrene ikke vil kunne tilbyde dig? Altså, der er jo
to ting ved sport, bueskydning, det er en individuel sport, men der er også det sociale, når man er i klubben. Og det, som jeg godt kan lide ved bueskydning, det er, at der er sådan lidt gentleman-sport. Altså, vi ønsker hinanden god skydning og sådan noget, selvom vi er egentlig konkurrenter, ikke? Det synes jeg, den kombination, den passer mig helt perfekt. Ja, ja. Vi bliver enige om Muniz, jo. Ja, det er rigtigt. Jeg har allerede glemt det. Hvad er den bedste oplevelse, du har fået igennem bueskydning? Jamen, det var der her til DM i indendørs, hvor vores klub har jo fået guldmedalje i holdskydning, hvor jeg var så med i. Og individuelt så fik jeg så en tredje plads, en bronzemedalje. Det synes jeg, det var en rigtig god weekend. Målsætningen ellers været til stævnen? Jamen egentlig at lave et stævne, som skytterne godt kan lide at komme til. Sådan lidt vores motto har været, at der skulle være nogle ordentlige pengepræmier. For det er ikke rigtigt det, der sådan er gennemgående i den sport her. Hvordan synes du ellers stævnen der forløbet så her i dag? Jamen, jeg synes, det er forløbet rigtig godt. Jeg har fået rigtig god feedback fra alle skytterne. Det løb fornuftigt efter planen. Nogenlunde i hvert fald. Vi var lidt bagud i tidsplanen, men det forløb rigtig godt. Og det hele, det klappede. Hvis du havde et ønske omkring din sport, hvad skulle det så være? Ja, altså nu har jeg jo ikke de helt store ambitioner, men det er sådan at gå rimelig langt. Og være blandt de 10 bedste herhjemme. Det ville være rigtig godt for mig.